programmet præsenteres af E-Oddset. Dag og velkommen til Hashtag BetLife, programmet om e-sports betting. Her i episode 2 vil jeg snakke om League of Legends World Championships, der starter om en lille uges tid. Jeg vil først lave en hurtig gennemgang af grupperne og mine personlige predictions, men så vil jeg gå i dybden og have fokus på alle de event bets, der er lagt op. Her snakker vi både forskellige gruppebets og specials på både grupperne, men også eventet som helhed. Og til sidst vil jeg runde nogle af de sjove bets af, dem der er sat til odds 8 og odds 20,16. Men først en lille introduktion af mig selv. Mit navn det er Seren Rørgren, aka Daxt, ejer af Daxt eSport. Jeg er freelance konsulent og har været det fast for danske spils e-oddset i et lille års tid. Jeg hjælper dem med generel oddsovervågning inden for e-sport og oprettelse og oddsætning af forskellige specials, blandt andet på CS og League of Legends. Derudover har jeg hjulpet med noget content creation i form af artikelskrivning inden for Dota og League of Legends. Så hjælper jeg dem med sociale medier, blandt andet Facebook, og nu er jeg så begyndt at lave de her podcasts. Udover mit freelance arbejde er jeg også professionel e-sportsbetter, så forhåbentlig kan jeg komme med nogle spiltips her, som du kan bruge. Lad os springe ud i det og starte med en oversigt over mine personlige group predictions. Drengene fra E-Odds TV, de er allerede gået over en masse af matchupsene, så jeg vil bare lige lynhurtigt løbe igennem, hvordan jeg tror, at gruppespillet det kommer til at udfalde. Først så har vi gruppe A, og til ingens overraskelse, så er Robs Tigers min etter, en af favoritterne til eventet. Jeg tror på, at G2 de tager andenpladsen, CLG på tredjepladsen og Albusnok på fjerdepladsen. Hvis man er diehard CLG-fan, så kunne man jo håbe på, at de kan snige sig igennem på andenpladsen, men er ret sikker på, at G2 tager den. Gruppe B, SKT, også en af favoritterne til at tage eventet, selvom de var lidt shaky i slutningen af LCK og i playoffs især. Så tror jeg, at de bliver etter i den her gruppe. Så har jeg C9 til nogens overraskelse, måske som anden plads her. Jeg synes, de spillede rigtig, rigtig solidt og blev kun bedre i slutningen af NA-LCS playoffs. Og jeg tror, at den her koreanske bootcamp kun har gjort dem bedre. Jeg har hørt rygter om, at Flash Wolves, de ikke klarer det skide godt PT i Korea, og det er derfor, jeg også sætter dem på en tredje plads. Og så Kinas tredje seed IMA i bunden af den her gruppe. Gruppe C, EDG på førstepladsen, det kommer nok heller ikke som nogen overraskelse. De så fænomenale ud i Kina i hele splittet, og især i playoffs og vandt 3-0 og RNG i finalen. Klart en contender til at kunne både vinde Worlds her, men om ikke andet i hvert fald komme i finalen. Til nogens overraskelse, så har jeg så ASQ som andenplads. Jeg synes, de virker stærke, og jeg synes kun, de blev stærkere, og selvom at BO1 burde være til H2K's fordel, så tror jeg desværre, at LMS de tager andenpladsen i den her gruppe. Men det bliver rigtig tæt mellem de to. Og så har vi gruppe D, Group of Death. De fleste har nok enten TSM eller Sangsom som etter. Jeg har valgt at sige RNG som etter her. På trods af, at de tabte 3-0 til EDG i LPL-finalen, Jamen, så har de superstjerner på det her hold, og jeg tror, nu når det er crunch time til Worlds, så tror jeg, de stepper op, og jeg tror, de går hen og vinder den her gruppe. Så har jeg TSM som anden plads, og det er den simple grund, at selvom Samsung var rigtig gode og formåede at slå KT og tage den tredje seed fra Korea, så ud over playoffs og ud over få wins over SKT især, så var det et meget, meget shaky hold, og jeg håber for alle vestlige fans af TSM, de kan gå hen og tage andenpladsen, eller i hvert fald gå videre fra den her gruppe. Det var lige hurtigt group predictions. Lad os gå videre til eventbetsene. Så er vi nået til eventbetsene. Du finder alle de spil, jeg skal til at snakke om nu, hvis du går ind på Odds' hjemmeside under League of Legends og vælger den mappe, der hedder Worlds 2016. Du kan se alle de spil, jeg skal til at snakke om her. Først så har vi Rocks Tigers taber ikke et map i grundspillet til odds 2.45. Det skal siges, at det her odds det var oppe over 3 tidligere, så der er ikke lige så meget værdi i det, som der tidligere har været. Rocks Tigers var som bekendt i gruppe A med G2, CLG og Albus Nox. Rocks Tigers er min personlige favorit til at vinde det her års Worlds, og jeg tror og håber, at de tager det super seriøst i gruppespillet, selv hvis de er garanteret at gå videre. Jeg kunne godt forestille mig, at G2 havde en lille chance for at komme med en eller anden speciel strategy at slå dem, men jeg tror på, at Rocks Tigers, de clean sweeper gruppen og vinder alle kampene.
Så jeg vil mene, at det her det er et ganske godt bet stadig til 2,45, så længe den ikke går lavere ned. Næste spil, det er antal unikke champions picked eller banned i turneringen. Og der har jeg sagt over 64,5, og det står til odds 1,7. Grunden til det her, det er, at sidste års Worlds, der blev picket 74 champions. Og siden sidste års Worlds er der kommet en små 10 ekstra champions ud, hvis jeg ikke husker helt forkert. Derudover så synes jeg, det virker som om med standard lanes her, at der kommer flere og flere counterpicks, så jeg tror kun på, at tallet kunne blive endnu højere i år. Så jeg er ret sikker på, at det her det kommer til at ske. De næste spil her, det er nogle af dem, jeg vil putte i lidt mere risikabel kategorien. Det første, jeg har valgt at pege ud her, det er højeste antal kills i en kamp i turneringen. Det vil sige både grundspillet og playoffs senere hen under 47,5 til odds 2,15. 47,5 er et rigtig stort tal, hvis vi tænker vestlige kampe, på nær måske kampe, hvor Immortals er med i. Men de kinesiske hold især, og også lidt LMS, der er ekstremt mange kills. Så hvis det her bet skal gå hjem, så skal man håbe på, at de to kinesiske hold, hvis vi antager, at både EDG og RNG går videre, de i hvert fald ikke møder hinanden i playoffs. Men jeg tror ikke, det kommer til at ske i gruppespillet, og så hvis de kinesiske hold ikke møder hinanden, tror jeg heller ikke, det kommer til at ske i playoffs. Så jeg putter den her lidt mere risikabel kategori, men der er stadig god chance for, at det går hjem. Næste bet, det er korteste kamp i turneringen, under 20 minutter og 59 sekunder til odds 2. Hvis man husker tilbage på det forgangne split her, i NA for eksempel, så havde Immortals et 18 minutters win. Her der sætter jeg min lid til, at ROX de går hen og fuldstændig smadrer Albus, eller EDG de går hen og vinder lynhurtigt over INTC. Eller at vi kommer hen i en situation, hvor et hold de simpelthen er ude af turneringen allerede i gruppespillet, og så vælger at pikke et eller andet whack, og måske taber lynhurtigt på det. Det er igen et lidt mere risikabelt bet, men jeg tror, der er en ok chance for, at det godt kunne ske. Til sidst her, der er turnerings-MVP. Man kan selvfølgelig kun vælge én spiller her, men jeg har valgt at highlighte både Smeb og Faker. Og det er den simple grund, at ROX Tigers er min personlige favoritter til at vinde turneringen, og SKT, de klarer sig altid godt til Worlds. Og må ikke begge hold, som minimum i hvert fald, kommer i semifinalen, hvis ikke begge to i finalen. Og hvis de gør, så er det som regel Smeb fra ROX og Faker fra SKT, der ligesom stepper op, når det gælder. Så en af de to vil jeg spå til det her års MVP, og højst sandsynligt Smeb. Smeb han er også MVP fra LCK i den forgangne sæson her. Hvis man skulle oddball picke noget lidt andet, jamen så kunne man måske kigge på EDG. Navnet Clearlove eller deres LEC Deft har også en god chance her, og der er oddset meget, meget, meget højere. Men det her, det tror jeg er en af de to mest sandsynlige. Det her, det var nogle generelle event bets. Nu går jeg videre til nogle gruppespecifikke bets. De her bets, det er alle seksvejs bets, hvor at du vælger, hvilke to teams du tror går videre fra en given gruppe. Og der har jeg lavet et lille udvalg her. Som jeg nævnte tidligere, så tror jeg på, at ROX og G2 går videre fra gruppe A. Men det odds, det er ekstremt lavt. Er man dog derimod CLG-fan, jamen så kunne man jo overveje at vælge ROX og CLG-kombinationen her til 3,25. Men jeg tror personligt ikke på den. Hvis vi ser på gruppe B, så sagde jeg jo som sagt, at mine predictions var SKT og C9, og den får man altså odds 3 på. Jeg tror, at alle vil blive umådeligt meget overrasket, hvis at SKT ikke gik videre. Så hvis man ligesom jeg tror, at C9 går videre, jamen så kan der altså være rigtig, rigtig godt odds at hente her i odds 3. Jeg mener, at SKT og Flashhus kombinationen står til 2 igen, så den kan man kigge på ellers, hvis man ikke har tiltro til C9. Gruppe C-bettet, der har jeg valgt her EDG og HQ, den står til odds 1,75. Og så fordi, at det nok kommer til at blive så tæt mellem HQ og H2K, har jeg også lige valgt at liste EDG plus H2K, som giver odds 2,1. Alt efter hvilke hold man holder mest med her, jamen så er begge oddsene faktisk rigtig, rigtig fine. Og så til sidst, gruppe D, Group of Death. Jamen, jeg tror jo på, at det bliver TSM og RNG, og den får man jo så 2,8 tilbage på her. Men sidst da jeg kiggede, der alle kombinationen af TSM, RNG og Samsung
jamen de gav alle 2,8 igen. Så hvis man er uenig med mig, og tror, det er en anden kombination af de tre hold, så er der altså 2,8 at hente på de forskellige kombinationer her. Dernæst vil jeg gå videre her til nogle gruppe A special bets. Der kommer en masse ekstra specials ud på B, C og D, men på nuværende tidspunkt, hvor jeg laver den her video, der er de ikke lagt op endnu, men I kan kigge efter dem senere på ugen. Først her, så har jeg sagt, Rocks vinder gruppen, og Kuro han får flest kills til odds 1,85. Hvis vi kigger på rent statistisk set, så er han favoritten, og det her det er også det laveste odds inden for den her kategori. Man kunne overveje måske at vælge den med Rocks vinder gruppen og Prey i stedet for, som stod til 1,95. Men jeg tror, at det her det er mest sandsynligt, og 1,85 er et ganske udmærket værdi til det her bet. Næste bet, det er gruppe A's junglers får samlet over 48,5 kills i grundspillet, og det er til odds 1,65. Hvis vi lige breaker det ned lidt, så er der 12 kampe, det vil sige, at der er 24 junglers, junglespil alt i alt. Så rent matematisk skal de ligge på lige over 2 kills per jungler per kamp, før den her går hjem. Der er selvfølgelig nogle junglers, der engang imellem ikke får så mange kills, og det er klart, hvis et rigtig godt hold spiller mod et rigtig dårligt hold, i gruppe A her vil det så være Albus Nox, jamen så er der ikke nødvendigvis særlig stor chance for, at de høster mange kills. Men Peanut især, og også Trick, har det med at få rigtig mange kills for Rox og G2, så jeg tror ikke, det er usandsynligt, at per average, at junglersne vil ligge over 2 kills i den her gruppe. Så det synes jeg er et ganske udmærket bet. Næste bet, det er gruppe A's midlaners får samlet under 87,5 kills i grundspillet, og den er så til odds 1,95. Og hvis vi bruger samme regnestykke som for før, jamen der er 12 kampe, det vil sige, der er 24 midlane præstationer i spil, og det betyder, at de skal have 3,6, lige over 3,6 kills hver per kamp, per spiller. Det tror jeg ikke kommer til at ske i den her gruppe, af den simple grund, at for det første så Albus Nox, de taber højst sandsynligt alle deres kampe. Huhi fra CLG, han plejer lidt at være sådan en support utility midlaner, har det ikke med at få så mange kills, og så kan Perks godt være en lille smule svingende. Så på trods af, at jeg tror på, at Kuro får flest kills, jamen så tror jeg altså, at midlane feltet i den her gruppe ikke kommer til at gå over 3,6 i per average. Så det vil jeg mene var et ok også det her til 1,95. Den næste jeg har skrevet op her, det er at Svend fra G2, han får over 22,5 kills i grundspillet til odds 1,85. Og det her, det skal man selvfølgelig kun bet på, hvis man ligesom jeg tror, at G2 de bliver nummer 2 og derved vinder flere kampe end de taber, for ellers er der ikke nogen chance for han gør det. Ydermere så skal de blive ved med at holde en aggressiv spillestil, de har kørt i EU, og så skal det siges, at det her bet, det ligger lige over hans personlige gennemsnit, så det er et lidt risky bet, så vi putter den her i risky-kategorien, men når det nu er den bedste danske ADC, så synes jeg alligevel, det var værd at tage med, men den er lidt mere risikabel, den her. Det sidste bet, jeg har valgt at tage med her på listen, det er gruppe A support, de til sammen får over 11,5 kills, og den er så kun til odds 1,5. Der er 12 kampe, det vil sige, at der skal egentlig kun være et support kill per game, før den her går hjem. Grunden til, at jeg især tror, at den går hjem i den her gruppe, det er fordi Albus Nox support The Crit, altså han er kendt for sin brand, han er kendt for aggressiv support, så selvom de taber, så kunne jeg godt forestille mig, at han kunne komme til at tage et kill eller to. Ligeledes så Gorilla har det også med at få nogle kills, og hverken Miffy eller Afromove er sky for at få kills en gang imellem. Så den tror jeg er ret sikker, den her. Det vil overraske mig meget, hvis den ikke gik hjem. Så skal vi til sidst her lige kigge på dem, jeg vælger at kalde for de sjove. Vi har nogle spil sat op til odds 8 og odds 20,16. Odds 8, fordi der er 8 danskere med til eventet, og odds 20,16, fordi det er år 2016. Dem kigger vi på lige om 2 sekunder. Yes, jamen her på falderæbet vil jeg lige hurtigt vende de sjove bets, som jeg har valgt at kalde dem her, som er til henholdsvis 8 og 20,16.
Jeg har udvalgt fire af bettsene, dem jeg tror, der er størst sandsynlighed for, faktisk kan gå hjem. Det første af dem her til odds 8, det er, at svenskeren får tre first blood eller flere i grundspillet. Det vil sige, ud af hans seks kampe, skal han altså få first blood i tre af kampene. Der er ikke stor sandsynlighed for det, men ud af alle odds 8 bettsene, så tror jeg mest på det her. Ligeledes det næste, at Svend han får first blood i to eller flere af kampene i grundspillet. Igen, seks kampe, meget lidt sandsynlighed, men det kunne godt være. Jeg har faktisk mere tiltro til de næste, der kommer her til odds 20,16. Det første, jeg har valgt at tage med, det er, at der bliver dræbt 20 eller flere Rift Heralds i grundspillet. Der er som sagt 48 kampe. Hvis der dør en Rift Herald i hver anden kamp, jamen så munder det ud i 24 kills i alt. Hvis der dør en i hver tredje, så er det 16 kills. Så det vil sige, at der skal over hver tredje, men under hver anden kamp, er fint nok for, at det her går hjem. Jeg tror især med standard lane, så man gerne vil have sin toplaner foran, at der kunne godt være en ok chance, hvor det her gik hjem. Det sidste, jeg har valgt at tage med, er dog det, jeg har mest tiltro til af de fire her, og det er, at Gragas bliver 100% picked eller banned i gruppespillet. Gragas, han er den pt. Næstbedste jungler efter Rek'Sai, og mig bekendt, så er alle regionerne glade for ham og valuer ham rigtig højt. Så det overrasker mig faktisk lidt, at det her odds, det her spil, det er med. Jeg tror, hvis man skal vælge en af de her lidt mere risky bets, så er det her det bedste at vælge. Ligeledes var der et bet med Echo med 100% pick ban. Den kunne man også godt overveje, men jeg tror, der er størst sandsynlighed for, at Gragas kan gå hen og vinde den. Så det var lige de sjove til at ende på her. Til sidst så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I kan bruge nogle af spiltipsene til noget. Her i episode 2, der kiggede vi jo konkret på World som event, og fremadrettet, der kunne jeg også forestille mig, at jeg ville prøve at snakke om specifikke events og komme op med spiltips, ligesom jeg har gjort i det her afsnit. Som I sagde sidst også, alle former for feedback er god feedback. Det her er min anden podcast nogensinde, og I må rigtig gerne komme med spørgsmål og anden form for feedback. Det er uklart, hvornår næste program det kommer, men jeg kunne forestille mig, at det kommer til at blive om enten en Dota 2 Major eller noget ESL IEM League of Legends en gang i november-december. Så I må have det godt indtil da, og god Worlds! Programmet præsenteres af eOddset.